Jeg drømte af Jeppe Aakjær. Jeg drømte. Ak, hvad drømmer man, når man er sund og 17 år? Jeg drømte, at jeg favnede dig, jeg kyssede i går. På røde bolstre lå vi strakt. Dit læm, rundt og liljevidt. I al sin skære Venus pragt. Det puslede mod mit. Og jeg var vild, og du var god. Din ånde kildrede i mit hår. Gid aldrig nogen moders sjæl må friste værre kår. Den frugt, som Eva Adam bød til hels og paradis forlis, den jeg i dine arme nød og vandt et paradis.